Min film ude på YouTube lige med det samme, når jeg får tid til det. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I det. Thank you.
marmoreret kalkun. Det er kalkunmoræne. Det virker lidt mere tændt. Kodkrab. Det var et kilo hårdere stibs. Meget større end hans næve. Det her pandamoræne er et sandt muskelbund. Og så byder den til. Man kan virkelig se, hvor stærk den er. Dens tænder er så spidse, at de er røget lige igennem plastik. Det man kan gøre med en. Det er barbarisk voldsomme tænder. De lange, tydelige spidse cocktail. En værd. Hvad er det sagde? Han er en lykkelig for. Og ikke han. Men jeg synes også, at det er uhyggeligt. Helt klart dødsensfarligt. Den har et bid. Den har tænder så skarpe, at de smadrede Steve's måleapparat. Og den har et skjult sæt tænder. Murænen. Dødsensfarlig. Jeg ved, når Steve næste gang sætter kursen mod Cuba. Sådan, nu kommer der filmen. Og det er bare, så jeg ved det.